lyst til at lave noget lignende igen. Ja. Der kan i hvert fald være noget for noget vand eller et eller andet. Det kan det godt være. Hvorfor synes du, det skal være noget med noget vand? Men at det her træ, det er jo blevet samlet op på vand. Ja, mest har også været kemikalier i den her situation. Så har der været lukket i den. Og så var det godt det der med, at alle de her ting, der bliver samlet op, og så bliver det så godt. Så det er ligesom en udstilling, som tager på nogle